Hvor livet var smukt. Det minder mig om, hvor heldige vi er stadig at være i live. Er du sidste år? Er det virkelig allerede et år siden? Jeg har længe kendt til det, vi ikke taler om. Legende eller sandhed, ingen kendte svaret. Da jeg var 6 år, forsvandt min bedstefar. Historien, vi fik fortalt om, hvordan det gik til, har jeg aldrig troet på før et par dage siden. Jeg var ved at skrive en afhandling om myter, da jeg faldt over den selv samme myte, som ifølge historien kostede min bedstefar livet. Jeg besluttede mig for at tage afsted, men vidste, at jeg havde brug for hjælp. Derfor besluttede jeg mig for at ringe til min gamle ven Michael. Jeg vidste på forhånd, at han var den rette til at finansiere turen. Michaels eneste betingelse var, at vi skulle have en med, der vidste, hvilke far der lurede. Heldigvis kendte Michael en, der kunne tage med. Hans navn var Charlie. Dag. Hvor er I på vejen? Vi er på vejen af skoven for at opklare legenden. Tro mig, vend om, mens I stadig har chancen. Vi tager chancen, og desuden er vores makker Charlie allerede på vej derind. Kom, vi er nødt til at smutte nu. Men har du allerede slået lejr? Ja, jeg kunne ikke vente på jer to snegle. Har du tænkt, at vi skal sove her i nat? Ja, bare for i aften. Altså for mig ser det sgu lidt ubekvemt ud. Pjat med jer. Det bliver alle tid. Kom. Det er altså ikke, hvad jeg synes om den tur her. Hvor fanden har du været henne? Jeg var bare lige ude og se mig omkring. Det var underligt. Jeg fandt den her sav i skovbunden. Det er lige med ham skovmandens. Mærkeligt. Ej, seriøst? Hvad fanden var det, Charlie? Det skulle bare en bjørn, tror jeg. Er du sikker, eller hvad? Ja, dem er der masser af herude. Jeg er altså ikke helt tryg ved det her mere. Læg igen nu til at sove. Vi får en lang dag i morgen. Det var sgu bare en bjørn. Vi starter pipen. Hvad fanden er det der? Det er sgu menneskeblod. Det er skovmandens bukser. Det var en fejl, vi gik herind. Bare tag det vigtigste. Vi må afsted med det samme.
Fuck, hvad er Kom med! Så legenden findes altså. Fuck, Søge, hvad fanden gør vi? Skal i hvert fald ikke møde det der igen, det er helt sikkert. Fuck. Nej! Michael! Nu væk! Vi kan ikke redde Michael nu. Hører du mig? Han er død! Vi må ud af den her skov nu. Ja, kom. Vi var godt nok heldige. Kom, lad os gå. Nå, lad os komme hjem af. Ja.